Jeg står her med Line Jørgensen, og I lige gået i kvartfinalen, og jeg er så glad alle sammen. Hvad synes du om kampen? Jamen, jeg synes egentlig, vi leverer en rigtig god kamp i store perioder. Specielt første halvleg, der står virkelig godt. Rigtig, rigtig mange gode målmandsredninger, som også hjælper os til sidst der, hvor at, svenskerne egentlig er ved at komme ind på os igen. Og så lige pludselig der i slutningen af første halvleg, så rykker det, og det hele det kører bare. Og lidt stillestand i starten af anden halvleg, men så alligevel, så kører jeg igen. Det virker som om, I perioder overmatchede svenskerne rent fysisk. Ja, det ved jeg ikke, om vi gjorde. Jeg synes, vi sad rigtig godt på dem og var gode til at læse, hvad de ville, både individuelt og som hold. Og det synes jeg egentlig lykkedes rigtig godt for os i dag. Og så når de så kommer igennem, jamen, så rammer de stolpen, eller vi har rigtig gode redninger for vores målmænd. Og så nu hedder det Rumænien i en kvartfinale, som du må have et specielt forhold til, når du spiller dernede. Hvordan har du det med at skulle møde Rumænien? Nå, men jeg glæder mig til at møde dem. Der er kun to spillerne, jeg spiller på hold med til daglig. Rigtig mange af spillerne kommer fra en anden klub, Bayer Mara, så dem kender vi selvfølgelig også, men det er da en kamp, som jeg helt vildt gerne vil vinde, specielt når jeg skal derned igen her efter jul. Hvordan tror du, chancerne er med Rumænien, hvis vi nu har sammenlignet med Brasilien, som var den anden mulighed, hvis vi slog svenskerne i dag? Jamen altså, når man kommer i kvartfinalen, så er alle hold, de er rigtig, rigtig gode, og det er Rumænien også. Der er rigtig mange, der måske tror, at det er Niarco, der afhænger af, og hun er helt fantastisk, måske verdens bedste, men de har faktisk et bredere hold, end man lige tror, så det er et rigtig stærkt modstander, vi skal møde. Så Rumænien er ikke en ønskemodstander, kan man sige. Det er en modstander, som godt kan komme til at volde store problemer. Jamen, jeg synes ikke, man kan have nogen ønskemodstander i en kvartfinale. Jo, hvis vi kunne møde Tunesien eller Japan måske, men altså, det kan man jo ikke i en VM-kvartfinale. Når vi når hertil, så alle hold bare helt vildt gode, og det er sådan, det er, når vi er i en VM-kvartfinale. Men skal vi ikke håbe for, at du får håneretten, når du kommer tilbage til Rumænien og i klarer den? Jo, selvfølgelig håber vi på det. Godt, men held og lykke på onsdag. Tak for det. Jeg står her med Marie Fesker, og I er lige gået i kvartfinalen efter en fantastisk kamp. Hvordan var det at slå svenskerne? Ja, det var fedt. Jeg synes, vi havde styr på det langt hen ad vejen. Vi spiller en fantastisk første halvleg, så kommer de tættere på i anden halvleg, men vi holder heldigvis skansen. I har tabt to kampe i træk, og der var måske nogen, der var lidt frygtet for, om I kunne stå distancen i den her kamp. Og der er jo en verden til forskel på at vinde og tabe den her ottendelsfinale. Hvilken betydning synes du, det har? Ja, en verden til forskel. Det kunne have været en kæmpe katastrofe, hvis vi havde tabt, og nu står vi som helte næsten, så det var dejligt. I kommer sådan lige ud i første halvleg, så pludselig rykker I slutningen af første halvleg, og boksen går amok. Hvad sker der? Jamen, vi får nogle gode kontramål og nogle gode redninger, og så kan vi trække fra. Nu er der så en modstander, der hedder Rumænien. Hvordan skal man lade op til den? Mange havde nok regnet med, at Brasilien gik videre. Ja, man skal lade op til den som alle mulige andre vigtige kampe, og så skal vi forberede os grundigt og se noget video på Rumænien, så vi ved, hvad de laver og ikke laver. Vil du hellere have Brasilien eller Rumænien ganske glimrende? Jeg er ligeglad. Jeg vil bare gerne vinde. Godt. Jamen, så lad os håbe, du gør det på onsdag. Tillykke med. Tak.